Ist das mal mehr noch drin? Das haben wir noch gehört, oder? Der ist ja. Ernst? Aha, du schreib mal. Ja, du musst unschuld, denn Skattejagd, ja, lädt dig ud på. Men jeg kunne ikke risikere at afsløre vores hemmelighed. Hvilken hemmelighed? Er du død? Ja, jeg har desværre ikke længere min jordiske form. Et takket være Busy Gaz. Jeg tror, du har mødt ham allerede. Den mystiske skikkelse? Ja, han er en dæmonisk ånd. Der dyrker egoisme over for andre mennesker. Han lurer i skyggene og påvirker folk til at udføre hans åndegerninger. Han har forsøgt at infiltrere vores orden og gøre det af med vogterne, en efter en. Dæmoner, orden, vogter, jeg er ærligt talt ikke helt med. Nej, selvfølgelig ikke. Jeg skylder dig en forklaring. I befinder jeg i hjertet af den hemmelige orden. Medborgerskabets vogtere, som opretholder og beskytter medborgerskabet. Jeg har udvalgt jer til at blive vogtere og hjælpe mig med at besejre Busy Gaz. I skal få folk til at indse værdien af medborgerskabet inden jul. Ellers er jeg bange for, at menneskeheden er dømt til forfald.